Godmorgen alle sammen. Jeg vil lige hurtigt vise jer vores hotelværelse. Godmorgen. Og min dejlige vunkepå, der lige vågnede. Hvor er det hurtigt der? Det der, det er badeværelset. Det er mega awesome. Det er ikke awesome, det er forfærdeligt. Det er det vildt, men undtid, hvis man skal skide, så er det ikke så rart. Så er det bare lagt sit mag på nogen. Så har det sådan nogle svinge der. Jeg synes bare lige, at I skulle se vores badeværelse. Og soveværelse, inden vi tager afsted i dag. Det er sidste dag på TGE. Det bliver awesome. Awesome. Som vores hotelværelse. Og awesome. Jeg har lovligt undskyld for ikke at have kunne lægge nogle video ud. Der er simpelthen så mange, der stresser på mig. Jeg skulle lige sætte mig ned og redigere lidt. Inden jeg skulle på scenen for at lave en pis. Og så blev jeg ringet op af min manager. Nu skal jeg lave Just Dance. Jeg har mine tøfler på. Ja, og jeg kan ikke tænke mine tøfler. Velkommen og godmorgen til GG Festival. Der er stadig nogen deltager tilbage. Der er en fan heroppe på scenen. Europæisk hår i dag, fordi jeg ikke har noget gelé med. Han er gået tilbage i 90'erne. Tilbage til 90'erne, og så forholdsvis 50'er skjort på. Så det skal nok gå. Det bliver pissegodt. Men du skal jo til at danse, min skat. Ja, skal du ikke Just med? Dance. Nej, jeg skal fandme ikke med. Danse er så godt derhjemme. Så skal gå. Og nu er det mig, der skal danse. Ah, giv mig en hånd. Tusind tak alle sammen. Jeg prøver lige min fodsko af. Jeg er ikke lige så god som Camille Frederikke. Hun kunne danse høj hæl. Puha. Så min kø. Eller nej, det er... Det er Lasse med hatten og Robin Samse. Lasse Vestergaard. Ej, undskyld, sagde Lasse med hatten? Ja. Ej, sorry. Det må man ikke sige. Lasse Vestergaard. Så giver vi ved at videre pakke sammen. Klokken ved at være 3:30. Jeg har ikke så stilet så meget i dag. Det var meningen, at jeg skulle have været sammen med Cami ude i København og hyggeligt og sådan noget. Men vi er begge to simpelthen smadret. Så jeg skal have pakket mit ind. Ja. Det eneste, jeg gør den her weekend, det er faktisk for den her... computer op og tænde den. Det er det, jeg har rørt ved min computer. Jeg har ikke fået rørt den ellers, fordi jeg har haft så travlt med den andre ting. Så det er sådan lidt, det er dævligt. Men så jeg har altså ikke fået redigeret, så I får de her videoer, når I har fået dem. Og så håber jeg, synes, de har været gode. Jeg har en lang tur hjem. Philip, han har købt sin ATV. Så vi må se, hvad der egentlig kommer til at ske resten af dagen, fordi jeg ved ikke, hvor meget der bliver filmet hernede. Så. Jeg er lige forladt GG Festivalen. Jeg har lige været tanke. Så jeg skal tjekke hjem af nu. Jeg har lige sagt farvel til Robin Samse og Lasse Vestergaard. Det var rigtig hyggeligt. Jeg har fået at vide, at der er nogle af vores GH-dejlige mennesker, der er gået ind og skrive sådan lidt for børn eller sådan noget. Inde ved Robin. Robin og Samarita. Og det er altså forkert. Jeg ved godt, at nogle gange laver vi sjov med, at vi skal snakke pænt og sådan noget der. Det skal være sådan lidt mere ordentligt tone. Men bare fordi, at man... snakker pænt, og ikke er ligesom os, når vi laver GH, så betyder det ikke, at det er barnligt. Man kan sagtens se det i alle aldre. Det er bare lidt mere ordentligt i munden. Så det er noget mand med. Så hvis der nogen har gjort det, og har gjort det, så må I gerne lige stoppe med det, fordi at, altså, det er helt okay. Jeg synes, de er også mennesker, de er vildt søde. Og jeg synes bare, det er så fedt, at der er nogen, der kan finde ud af at snakke ordentligt på YouTube. Jeg kommer nogle gange selv til at lave fejl, og kommer ikke til at snakke særlig pænt, men jeg prøver rigtig meget, fordi jeg ved, at der er så rigtig mange, der kigger med, og at snakke pænt, det har altså noget værdi, og det lyder bare bedre også, når man engang bliver voksen og skal på arbejdsmarkedet, eller hvis man er voksen på arbejdsmarkedet, så kommer man lige med og kunne finde ud af at snakke ordentligt til hinanden, og ligesom respektere hinanden også. Så det var bare lige sådan en lille indslag. Hej skat! Hej bubu! Hej bubu! Vi har dem kommet ind nu. Hvorfor vil du værdsætte, at jeg ikke kører om natten, din dumme? Så har vi lige været ude og køre lidt blandt der. Der er et lille lege. Philips stille nye legetøj. Også kaldt Gex. Den er så fin. Sindssygt. Hvis ikke der lå de sten derovre, så kunne vi køre ned langs stranden. Ja. Så er vi bare herude. Og nyde naturen.
Ej, hvor er det smukt. Det er sjovt, du siger det. Tak skal du have, skat. Du er sådan helt sort. Nå, det er fordi, der er modlys. Sorry. Ja, men du er også smuk, skat. Nu kigger ud i horisonten. Er det en god GG-festival? Ja, det er meget hårdt. Faktisk. Det er rart, inden det har været lidt ude, hvor det var. Ja. Åh, ja. Så nyder vi bare det herude. Ligesom den gang, vi skulle have huset, eller der var. Ligesom det, da vi sad herude, inden vi fik huset, sad vi bare herude. Ja, hold op min make-up. Ja, vi sad faktisk herude og drømte om vores hus, fordi det er sådan omkring her. Så vi var sådan rundt og kigge og sådan noget. Jeg har hjelmehår. Der er jeg ædermed med hår. Og det er min hår, det er bare så fedt. vi skal i bad. Vi skal i bad. Vi skal i bad, og så skal jeg ud og køre. Så det bliver helt mørkt. For at se, hvordan lyset er på den. Det har han ikke set. Jeg har ikke prøvet at køre på den hen. Nej, jeg skal passe på. Så skal have noget mad, så skal jeg sende computer til igen, som jeg slet ikke fik brugt jo. Det er det, sagde du, at tage med. Ja, jeg skal have en bærbar computer. Hun skal have en bærbar computer. Og hun har lige solgt sin tablet, så det kan godt være, hun er rød på den faktisk. Ja. Så kan du tage endnu en forbrugslån. Nå ja, vi har jo helt vildt mange forbrugslån. Det er så vanvittigt, det jo. Vi har 3 forbrugslån. Vi har 3 i alt, ja. Og der kan man så sige, det er mange her. Jamen, det er så hus, bil. Og den der. Så det er altså noget investeret i noget, som der kan sælges? Eller? Det er ikke forbrugslån til en tablet, eller nej, til en pose popcorn, eller til en ferie til Mallorca. Nej, eller fordi vi ikke har råd til mad, eller sådan noget. Vi får en stak. Ja. Det er det, vi ikke forstår. What the fuck? Men hun er sød, hende der. Og du er også sød, Bubu. Jeg elsker dig. Min make-up, det er din lort. Jeg har lige været i bad. Så. Ja. Det ser med sæsonen her ud. Jeg har ikke lige fået det ordentligt taget af, inden jeg gik i bad. Så derfor så ender det med, at noget med skarf og sådan noget. Det rører under øjnene. Så det er lidt uheldigt. Men i hvert fald, det her det var mine dage på GH. Det her var mine dage på GG Festival. Jeg håber, I hyggede jer. Jeg håber, I vil subscribe og trykke på klokken. Følg mig på diverse medier. Instagram, Snapchat og Twitter og Facebook og så videre. Fordi det er der, jeg kommer med nogle gange med nogle billeder. Og så lidt af hver, man kan se. Så rigtig gerne lige sådan tjek det ud og se, hvad det egentlig er. Og så vil jeg egentlig bare have, at I passer på jer selv, og I passer rigtig godt på hinanden. Og så må I bare hygge jer utrolig meget. Ha' en rigtig god sommerferie. Vi ses, så ser den i jeres sommerferie. Hej hej.